Hvis din cloud-lagring altid er fyldt op, så har du ikke brug for mere plads. Du har brug for et bedre online oprydningsværktøj, gamle e-mails, duplikerede filer, ubrugte cloud-dokumenter, glemte sociale mediedata. Det fylder alt sammen, og det meste af det er fuldstændig unødvendigt. At rense dette manuelt, det er timevis af arbejde. Det er her Mult Cleaner ændrer spillet. Velkommen til Mult Cleaner, en kraftfuld online lejrrenser, designet til at hjælpe dig med at fjerne rod på tværs af flere platforme fra ét sted. Du kan rydde op i dine sociale medier, du kan rydde op i dine e-mails, og du kan rydde op i din sky. Du kan forbinde din Gmail, Outlook, Drive, OneDrive, Dropbox og Reddit. For at begynde at rydde op, lad os starte med Reddit. Jeg har allerede forbundet min konto, så lad os åbne og scanne. Du kan gennemgå dine opslag og kommentarer og filtrere dem efter tid. Derudover kan du vælge, hvilken subreddit du ønsker at slette dem fra. Dernæst skal du vælge, hvilket opslag eller hvilken kommentar du vil slette. Du kan tjekke datoen og selve opslaget. Du kan endda filtrere efter subreddit, tekst, kommentar, opstemmer og nedstemmer og efter dato. Når du har valgt dit opslag, skal du bare trykke på slet, og dine sociale medier er meget renere. Nu skal vi tjekke e-mails. For e-mails kan du filtrere efter afsender, tid, sociale medier, banker, shopping, indhold og endda efter størrelse. Jeg vil slette alle mine sociale e-mails i dag. For yderligere forfining kan du vælge, hvilke sociale medier. Lad os vælge alle sociale medier, og så kan du vælge e-mails ud fra deres emne. Du kan forhåndsvise dem og endda se, hvornår de er sendt. Du kan vælge dem enkeltvis, eller du kan vælge dem alle sammen på én gang. Nu kan du flytte alle disse e-mails til arkiv. Du kan afmelde dem, eller du kan slette dem direkte. Med kun én knap kan du massivt slette e-mails, afmelde dig fra uønskede afsendere og rydde op i tusindvis af e-mails på få sekunder. Til sidst vil vi se på, hvordan vi kan rydde op på vores drev. Det er faktisk en ret simpel proces i 3 trin. Du kan vælge hele dit drev. Dernæst kan du analysere for dubletter, gamle filer, store filer, ubrugte filer eller søge efter filnavn via nøgleord. I dag vil jeg gerne søge i mine gamle filer og starte min scanning. Her er alle de filer, som er blevet analyseret med mit filter. Jeg kan tydeligt se filnavnet, størrelsen, datoen og filstien. Den viser mig også, hvor meget plads filerne optager og det samlede antal filer. Når jeg har besluttet mig for, hvilken fil jeg vil slette, kan jeg manuelt vælge filerne. Jeg kan markere dem alle. Når jeg har valgt filen, kan jeg enten flytte dem til en anden mappe, sende dem til papirkurven eller slette dem. I stedet for manuelt at grave gennem mapper, kan du filtrere og slette filer i store mængder, hvilket frigør plads øjeblikkeligt. De fleste forsøger at styre lagerplads ved at opgradere abonnementer, men det smartere træk er at bruge en online lagerrens, der fjerner det, du ikke har brug for. Mult Cleaner hjælper dig med at rydde op i dit digitale liv hurtigere, smartere og et sted. Digital Detox privatlivsrensere.